iMovie forfilm. Jeg starter programmet og trykker på kryds og vælger forfilm. Sådan, og der er nogle forskellige kategorier hernede. Eventyr, ekspedition, familie og så videre. Det kan man lige prøve sig frem med, og jeg vælger at spille ud med eventyr og klikker på opret heroppe i højre hjørne. Sådan. Og heroppe står filmens navn. Historien om børnehaven retter jeg det til. Så kan jeg rette resten senere, når filmen er færdig. Det er dispositionsfanebladet og storyboardet. Det er sådan set hele filmens opbygning. Og der er 2 ting, man kan rette i det alle steder. Man kan rette teksten her. Der var engang. Der var en børnehave. Det var en børnehave. Og så sætter jeg så et billede ind af børnehaven. Børnehaven Julebjerg Lyst. Skal vi se, børnehaven Julebjerg Lyst dernede. Sådan. Og der sætter jeg en video ind, som viser børnene, der leger i børnehaven. Den kan man se her. Og jeg kan vælge at få net af klippene, der præcis hvor det er. Jeg vil gøre, at jeg kan trække bare den gule frem og tilbage. Og så hopper videoklippet herover, og jeg kan se det her. Sådan. Og der er musik til også, kan I høre. Og så fortsætter man simpelthen bare med resten. Der var engang en børnehave. Der var glad for at lege med iPad. Skal vi lige rette her. Og så sætter jeg et billede ind der igen. Så finder jeg lige et nærbillede. Det kan jeg finde ind i fotos. Og her er der nogle børn, der leger med iPad'en. Sådan. Så hopper billedet derover. Det var 2,5 sekund. Og sådan er det hele vejen igennem. Man tager billede for billede, lægger det ned, sætter tekst på og sørger for, at klippene hele tiden passer ind i den handling, man gerne vil lave. Efter et lille stykke tid, så er hele filmen lavet, hvor jeg har ændret i billederne og ændret i videoerne og i bogstaverne, om jeg så må sige. Så filmen er klar til fremvisning, og det gør jeg så her. Så kan man sige prøven oppe i højre hjørne, hvor man kan se de forskellige klip. Læg mærke til i venstre side af skærmen, at der er en lodret rød streg, der kører hen over alle indslagene, og på den måde kan man finde ud af, hvor man er henne. Og vi siger nu, at filmen er færdig. Sådan, historien om børnehaven. Så ligger den frit frem der, og så kan vi så lige se den i det store format. Sådan. Så kan man også se den der. Og sådan en forfilm kan man jo også lægge
ned på kamerarullen. Jeg trykker på den her pil, arkiver video. Sådan. Så bliver den eksporteret. Så bliver filmen eksporteret til fotobiblioteket. Og så finder jeg lige filmen over i fotobiblioteket. Og ganske rigtigt, så ligger den der. Og vi kan lige prøve at se en smagsprøve. Til sidst kan jeg lige kigge lidt på rulleteksterne. Her er den i storyboard, så vil jeg gå over i disposition. Og i rulleteksterne, her kan man ændre på titlen, det er nu som det er.